Nå, jamen 12 minutter over, hvad? 5 om eftermiddagen. Eller en crap der omkring 15. februar. Jeg sender jo selvfølgelig det her til, Gribskov Byråd, så de lige kan selv se det med selvsyn. Men i hvert fald, og de ved jo meget godt, det forholder sig sådan her, at det er sådan her, jeg bor. Og det er, hvad de vælger at lade skatteyderne i, ja, jeg ved ikke helt præcis, hvordan det er opgjort, men i hvert fald i Gribskov Kommune, det vil de vælge at betale mange tusind kroner i døgnet for, og ja, beklager hækken, men som det vil de vælge, og det ved de godt det her. De ved også godt, at jeg ikke har været i bad i 4-5 måneder, det er de udmærket godt klar over, men det vælger de gør ikke en skid ved. Og det her, det er som i køkken, og det vælger borgerne i Gribskov Kommune, som åbenbart tror, at man bare lige kan sådan, der er lige meget jo, og sådan ikke rigtig helt, for at sige det på godt gammeldags dansk, fatter, at de er folkets tjenere, og ikke for at sige, at de skal løbe rundt og fare hundemøg op og sådan ting, så er det, fordi der er lige en eller anden borger, der fortæller dem det, for at understrege det. Det er ikke, det er ikke det, der er at være folkets tjenere, men man skal kraftedeme med, at man heller ikke bare sidde og spilde skatteydernes penge på ingenting. Igen, det her, det ved godt, det ved borgerne i, politikerne i Gribskovs byråd, udmærket godt, det sådan her lever, men de er pisselig glade. Så igen, ja, og hvis de godt ved det, jamen så er det sådan set efter min mening medskyldig i den mishandling, jeg udsattes for, ved blandt andet at leve sådan her måned efter måned. Og det sundhedsskade, jeg selvfølgelig påtager mig, eller hvad det hedder. Det er lidt svært at snakke og ting og sager, dels på grund af hækken, men også på grund af, at jeg ikke modtager nogen medicin, som borgerne i Gribskov Byråd udmærket også godt ved man, som de også heller ikke gider gøre noget ved, fordi åbenbart arbejde, nej, det skal man da ikke tage, det gider vi så ikke da. Vi vil gerne sidde og påstå for os selv, at vi gør noget godt for borgerne, men når det rent faktisk kommer på stykket, så giver vi faktisk ikke på her der arbejde, det gider vi i hvert fald ikke, nej, det gider vi ikke. Men sådan her, ja, det kan borgerne godt få lov til at sidde og betale for, at andre borgere i Gribskov Kommune skal leve sådan. Men når rent faktisk gøre det, man er valgt ind til at gøre, det kan komme på tale. Flot. Tak. Og I undrer jer over, hvorfor at budgetterne og ting og sager, det bare løber af helvedes til i forhold til de specialiserede områder. Ja, hvordan fanden kan det måtte være, når man bare sidder og laver ingenting, og bare lader bostederne hive alle de penge ud af skatteyderne, de vil have. Hvordan fanden kan det måtte være? Tag jer sammen, mand. Ægle små mennesker.